Ja, jeg var selv stor AGF-fan og gik på stadion næsten samtlige af de gange, de spillede på hjemmebane med min far og min storebror. Så ja, det var der var mest, den tager alderspræsidenten der. Det tænker jeg, der var mest også tre. Jeg startede til fodbold, da jeg gik i... eller da jeg var 5-6 år gammel i Galten. Åh, det er ikke for mig. Det er den ikke for mig. Og han er ekstremt savnet. Vi havde et sindssygt tæt forhold både på U19 og op gennem de yngre år også. Så jeg mangler ham. Sådan en træningslejr vi får. Ja, det kan vi sagtens. Altså nu har jeg ikke super meget. Jeg hører ikke super meget når vi er i gang med kampen, men under opvarmning er det meget tydeligt, og vi sætter stor pris på hvor højt de synger og hvor meget liv I giver derude. Jeg foretrækker 100% pasningsorienteret, også på grund af at jeg er den spiller, som jeg er. Så jeg er helt sikkert fan af den pasningsorienterede spilstil. Ja, men den så jeg godt lige derinde. Der vil jeg jo sige, at der er en lille fejl i den, for det er 100% det er Galten Harlev, der hvis jeg skulle nævne det, der er vi der, men AGF Randers er også ja, lige så stort, vil jeg sige. Min største drøm, jeg vil opnå i min karriere, det er at indfri mit mål om en dag at spille i den engelske Premier League. Og her har jeg min drømmelokation til at være Manchester City. Mit bedste minde i AGF, det er... Der er flere. Altså, det må være min debut. Og så må det være mit første mål i Nordsjælland på Farum, hvilket betyder rigtig meget for mig også. Ja, og så min første startopstilling i Superligaen. Mit yndlingsfodboldhold er Manchester City, og min yndlingsfodboldspiller, det er Yaya Touré, som spillede i Manchester City. Og det skyldes simpelthen, at jeg selv lå på midtbanen, da jeg var yngre.